sgu da Mandeborg. Det er sgu da Mandeborg, mand. Så med Grete. Så er vi sgu da Mandeborg. Så med Grete, mand. Skød fingre, mand. Fuck, jeg elsker at bo herovre, mand. Jeg kan da fucking luderstrup. Det er Gyldestrup. Mand. Det her lorteblad, mand. Hvad fanden er det for noget lort, det der kommer flyvende deroppe, mand? Nå, lad kæft, mand. Det er sgu da ingenting, mand. Det ligner, er det sådan lidt flyvevåbensting der fra herren og sådan noget? Flyvevåben? Nu skal jeg lige, hvad fanden mener du? Hvad laver flyvevåben i København, altså? De må sgu lade det kunne. Fuck, hvad fanden? Det er fucking ikke menneskelavet, der. Det er fandme ikke noget. Der må være alle forklaring på det her, der må alle få en videnskabelig forklaring, mand. Jeg er kommet for at invadere Kødbenhavn. Shit, mand. Hey, mand, det er en eller anden form for UFO. Det er en form for UFO, mand. Bare for meget, mand. Hvad fanden gør vi? Hey, hvad fanden? Den er helt gal, mand. Prøv at der skulle en jetjæver derovre, mand. Vi tager jetjæveren, mand. Er du klar, eller hvad? Den derovre? Ja, den skulle da lige derovre, mand. Nej, mand, det ved jeg sgu ikke, om jeg tør, mand. Du holder bare kæft. Er du bange på, måske? Du holder bare mund, mand. Jeg tror lige, jeg kan amme dig, hvis det er. Kæft, mand. Jeg driller. Kom så, mand. Kom, mand, vi gør det, mand. Gør det! Shit, mand, så letter vi ud med hjemme, mand. Det er det, vi gør, mand. Jeres primitive jordfartøj har ikke en chance imod min rumkapsel. Kom for dig, de fede rumskide, mand. Vi kommer fandme og ordner dig, mand. Nu må jeg gø. I får aldrig ramt på mig. Hvordan er det muligt? Mine beregninger var ellers perfekte. I fik mig. Jeg rejser hjem. Ja, man, vi fik ham fandme. Lad os hoppe ud og flyde. 1, 2, 3, Det er sådan en omgang lort, der kun sker i København, mand. Det er det fuck med jer, mand. Høj, sgu da dronningen, mand. Dronning, mand. Du er i live, mand. Du overlever eksplosionen, mand. Hvad laver du, mand? Vær hilset, Simon. Tak fordi I reddede København og dermed Danmark. Okay, altså jo selvfølgelig, det var der så lidt, vi lige reddede dagen, og det Ja, selvfølgelig, hey. Ingen problem. Var der noget med en dusør, eller hvad fanden sker der? Som tak fordi I reddede Danmark. For i alt det softice, I kan spise i resten af jeres liv. Hørte du det samme, som jeg gjorde, man? Soft ice! Soft ice! Soft ice. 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 Soft ice.